Jeg stod herinde, jeg har siddet herinde, jeg har været herinde cirka en halv time nu, og jeg er faktisk utrolig meget i tvivl om, hvordan jeg kommer videre herinde. Rumklangen er tilbage. Yay. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg skal have masser af lys op i loftet, ligesom jeg har haft på et tidspunkt. Jeg har fundet ud af, en indstilling på ens kamera har meget at gøre med, hvordan din kulør ser ud. Den hedder hvidbalance. Hvidbalance er en væsentlig ting, hvis du arbejder med forskellige kulører lys. Så kan du få en, der ligner en pære. Klik den over på den, så har du et utroligt godt lys indenfor. Det var jeg ikke klar over. Så jeg lige en kong gulerod på et par videoer i starten, og det var der nogen, der gjorde mig opmærksom på. Brugte jeg stort set ikke det lys, så nej, det var noget værd noget. Jeg har også overvejet, eller jeg sidder og overvejer, hvordan jeg skal få det til at se ud herinde. Plakater eller billeder bag mig. Billeder og plakater herovre. Samtidig med sådan noget skum ind imellem, som ligesom gør for, at det der, det forsvinder. Og så op i loftet. Så det også forsvinder derfra. Tag min dyne og pak rundt hernede, rundt om det her stangværk her, der... Det rasler helt vildt derinde. Og så overvejer lidt at hænge lampen tilbage over hjørnet herovre. Den der, fordi den gik ind i skærmen, så jeg skulle slukke den hver gang. Og den giver faktisk rigtig, rigtig fedt lys, har jeg lagt mærke til. Og den spillede rigtig godt med det grønne. Men jeg skal ikke have den herovre hænge, fordi så hænger den bare ud med det blå. Det giver heller ikke mening. Om de skal stå herover eller derover min højtaler. Så det sidder jeg også og arbejder på. Jeg gør en masse idéer og tanker, hvad jeg kunne lave bedre herinde, eller gøre anderledes. Og hvordan jeg skal have det til at spille, hvordan jeg skal føre strømmen rundt. Hvad for nogle ting skal kunne køre samtidig. Og hvad for nogle ting skal kunne tændes individuelt. Der sker rigtig mange ting, så jeg tænker deroppe lige nu. Helt vildt. Der tænkes på højtryk lige i øjeblikket. Så jeg har ikke engang startet den der. Den er ikke startet. Fordi jeg bare har tænkt, hvad gør jeg nu? Jæber. En lille hurtig update. Og det må være tredje. Det kan jeg heller ikke huske. Jeg er herinde i hvert fald. Og det spiller bare ikke. Og der sker ingenting. Jeg sidder bare her og kigger rundt. Og kan ikke finde ud af, hvor dævlen jeg skal starte henne. Det var langt sværere, end jeg regnede med. Sådan noget. Sådan tis.